hedder Julie. Hej, jeg hedder Lilus. Og vi går på Urban P i Esbjerg. Vi er med i et klimaprojekt. Det hedder Gennem Plant Planetet. Vi kan se, at vi har plantet masser af træer lige herude. Og vi har plantet 100 træer. Men vi mangler noget. Her kunne for eksempel stå en bænk. Og her kunne stå en bænk. Faktisk kunne vi godt tænke os at tage 5 bænke. Vi mangler materialer eller penge. Vi har brug for jeres hjælp. Kontakt til vores lærer på denne mail og denne telefonnummer.